Jeg flakker rundt. Okay guys, prøv at høre, og lige tættere på. Mig og Jeanette, vi har været kærester i 1 år snart. Og så vil jeg gerne, i morgen faktisk, så vil jeg gerne give hende en gave. Jeg ved i hvert fald en gave, jeg kan give hende. Du er glad for helvede. Det er sgu normalt. Hold nu kæft, kælling! Hvad skete der? Hvad var det, du så? Jeg så sådan en mand med sådan en hvidt ansigt, sådan lidt letagtigt. Ja, og jeg er Michael Jackson. Jeg tror på dig. Skal vi ikke gå ind og sove nu? Jo, lad os det. Jeg sagde det. Hvad er det? Lod! Hvor fanden er Niklas henne? Niklas er væk! Hvad fanden er det for en larm? Hvad er der galt, Peter? Hvad er der galt? Hvad? Niklas er væk! Vi kommer! Hvad fanden er det, du har på? Det ved jeg ikke. Det skræmmer lidt. Det er sandt en greb. Hvor fanden er Niklas henne? Det ved jeg ikke. Han var væk, og der var masser af blod. Blod! Ja! Hvad fanden er det for noget? Det ved jeg ikke. Hvor fanden er Niklas henne? Der var blod over det hele. Peter, hvad fanden er der sket i nat? Det ved jeg ikke. Det var nok med det her den hvide drøm der. Hvor der, mand. Og nu strammer det fandme mig helt vildt, ikke? Vi må hellere gå ud og lede efter Niklas. Okay. Niklas! Niklas! Det er ikke sjovt mere, Niklas. Niklas, det er ikke sjovt, du gemmer dig. Du kan godt komme frem. Niklas, hvor er du? Niklas! Niklas, det er ikke sjovt. Det er pisse koldt, for helvede. Niklas. Niklas, det er ikke sjovt. Niklas, det er fandme ikke sjovt. Hvor fanden er du, Niklas? Ja, han er til gemme sig til et eller andet lortested. Ja. Der er en eller anden, det er Niklas, der ringer. Det er Niklas, der ringer. Hvad? Jeg tager. Hallo? Niklas? Hvem er det så? Han lagde på. Hvad tror I, der er sket med Niklas? Hvem fanden var det, der ringede? Ja, Hvem fanden er det, der har fået fat i Niklas' profil? og måske er det rigtigt det der med Jeanette sagde. Ja, det er ham manden. Ja. Hun sagde, hun så en mand jo. Okay. Hvad er der, hvis det er rigtigt, hvad hun siger? Hvad er der? Kig op. Hjælp! Hvad sker der? Det strammer! Det strammer! Hvad er galt med Peter? Det strammer! I var straks. Peter! Du bløder jo! Den sidder fast. Fast, ja! Den sidder fast. Peter! Jeg skal have vokse i morgen! Død. Hvad fanden gør vi? Ja, Både Niklas og Peter, de er døde. Hvem bliver den næste? det bliver i hvert fald ikke mig. Det bliver en af jer. Prøv her, Kasper. Kasper, hold kæft. Der er ingen af os, der dør, hvis vi bare holder sammen. Vi er nødt til at holde sammen, ellers dør vi alle sammen. Vi ved ikke, hvad man er, eller hvor fanden i helvede han er. Men det bliver ikke mig. Eller, Nå, Peter, Kasper. Hvor er den pistol egentlig, du havde? Jeg har tabt den. Har du tabt den? Ja, Fuck, det var dumt. Hvor fanden har du tabt den hen? jeg tror, jeg tabte den oppe i huset. Hvad hvis det er ham, der har den? Ham, der har trappet Niklas og Peter. Det ved vi ikke. jeg tror, det er ham, der har den. Fuck, løb! Løb! Hvad fanden laver du, Kasper? Jeg vil ikke dø! Jeg var flot og yngre end dig! Fuck dig! Hvor er Rasmus? Ballon! Vi må tilbage til ham. Nej! Jeanette! Jo! Det er for sent! Det er for Du sent! må ikke dræbe mig! Du er for sent!
skete der egentlig derhenne? Han faldt. Er du sikker på, at han faldt? Ja. Rasmus, han plejer det ikke. Han er mega god til at løbe. Han plejer det ikke bare at falde. Men der lå en gren. Der lå ingen gren derinde, det er jeg sikker på. Jo. Nej. Er du sikker på, at det ikke var dig, der gjorde noget? Ah. Var det dig, der gjorde noget? Ja, jeg svømmer ben for ham. Fuck, du er jo psykopat, mand. Jeg gider fandme ikke være sammen med dig. Flyt dig, din kærling! Hvad fanden laver du, din psykopat? Hvad fanden er det, jeg gør? Hvad fanden er det, jeg gør? Fuck. Hvad fanden er der sker? Er du okay, Jeanette? Nej, jeg har lige skudt en person. Hvad fanden var han egentlig? Det er jo Jens. Fuck, er han død?